Ja. Nå, men apropos onani. Ah, vi må lave en temaaften om den dag. Jeg glemte en pointe. Jeg glemte faktisk en pointe, som jeg synes er understreger lidt det alvorlige det her med den her Jehovas vidne video. Og den der er pointen, at det som det går ud på, det er at man i sig selv skal opdyrke en dyb afsky fra at have et urent legeme. Det er altså sådan man skal se på sin naturlige, hvad skal man sige, kropsfunktioner, hvad han er sagt. Så det var bare lige for at understrege det. Og det var da en rigtig dæmper, jeg fik lagt på stemningen her. Men nu bliver det hyggeligt, fordi vi skal byde velkommen til en ganske særlig gæst, som jeg er rigtig glad for, kommer her i dag. Gudløs torsdag, javel. Ateistisk selskab står for det, javel. Men skal det være sådan et ateistisk ekokammer, hvor vi bare står og hader på religion og trasher religioner? Ja, det skal det også, men vi skal da også have nogen ind, der kan fortælle os et par borgerlige ord, eller nogen, vi kan blive klogere på. Så jeg er utrolig glad for, at jeg nu kan byde velkommen til vores danske imam, Abdul Wahid Petersen. Velkommen. Hvordan føles det at være her? Ja, det skal jeg finde ud af. Ja. Jeg har jo siddet sådan lidt, jeg er jo næsten lige kommet, fordi jeg stod heroppe og flagrede og var gået lidt forkert, kan man sige, og var egentlig taget hjem igen. Og derfor kom jeg sådan lidt sent og nåede ikke lige at høre, hvad det er gået ud på indtil videre, men jeg har jo siddet derovre i hjørnet og sådan tænkt, hvordan? Hvad er det for folk, der sidder her? Altså, det er jo sådan, jeg er jo nok næsten lige så nysgerrig over for jeres tilgang til livet, som I formentlig er i forhold til min. Og det er jo ikke nødvendigvis et dårligt udgangspunkt. Nej, men så lad os starte med udgangspunktet. Hvordan blev du egentlig muslim? Du er jo pæredansk. Du lyder i hvert fald meget pæredansk. Du lyder næsten jysk. Og det er ikke som et kompliment. Hvordan er du egentlig blevet muslim og imam lige frem? Altså jeg tager det absolut som et kompliment, hvis jeg lyder jysk. Det er godt lovet. Og det trods for, at jeg har boet største delen af mit liv på Nørrebro, så er jeg ikke blevet københavner. Jeg er blevet nørrebroer, ja. Men københavner, nej. Jeg kommer oftere i Kampala i Uganda, end jeg kommer på Strøget i København, for eksempel. Så københavner, nej, det kan jeg ikke sådan rigtig påstå. Men nørreord, ja. Hvordan blev jeg muslim? Hvordan blev jeg imam? Jeg blev muslim, fordi jeg som 16 år efter, jeg blev konfirmeret, begyndte at gå og overveje, om jeg egentlig var kristen, fordi jeg troede på det, eller fordi jeg skulle konfirmeres af gaverne, eller fordi jeg havde arvet en kultur og dermed en religion og så videre, eller hvorfor jeg egentlig var kristen. Og jeg besluttede mig så for, jamen, hvis jeg skal have en rimelig chance for at finde ud af det, om jeg er det, så må jeg først melde mig fra, og så derfra prøve at finde ud af, hvad jeg egentlig er for en kæl. Hvad årstal er vi sådan cirka, hvis jeg må spørge? 70. 70, okay. Ja. Yes. 70, der var jeg 16. Og meldte mig ud af folkekirken, og så gik jeg i gang sådan med at undersøge. Og så stillede jeg alle de der spørgsmål, som jeg tror rigtig mange unge mennesker går og stiller. Er der en Gud? Hvis der er en Gud, hvor er så den Gud? Hvem er den Gud? Er Gud død? Er jeg selv Gud? Er Gud naturen? Er Gud? Alle de der ting, som man nu kan spørge om. Og prøvede dem af i forskellige variationer. Og noget på et tidspunkt til troen på, at der er en eller anden form for styrende kraft, om man vil. Og det var især, sådan, hvis man tager en skematisk tegning af et atom, og en skematisk tegning af solsystemet, så vil de faktisk ligne hinanden rigtig meget, de to. Og det tænkte jeg, jamen, det må sådan på en eller anden måde pege i retning af, at der er en eller anden form for,
for overordnet princip, der gør sig gældende. Det er ikke bare sådan ren tilfældighed det hele. Og så tænkte jeg, det er sådan bare min religion. Så rejste jeg ud i verden som 21-årig og lå og flakkede rundt i Afrika og Asien i en 4 år. Og oplevede, mens jeg rejste rundt, oplevede jeg rigtig mange fattige mennesker af forskellige religioner. Kristne, muslimer, hinduer, buddhister osv. Og jeg lagde mærke til, at mange af dem, som var ekstremt fattige, men havde religion i deres liv, så ud til at have et liv fuldt af tilfredshed, til trods for deres meget økonomisk og materielt dårlige tilstand. Og så tænkte jeg, at jeg må hellere prøve, om det der religion, det dur til noget. Fordi det så ud, som om det gjorde det i hvert fald. Og så gik jeg og overvejede lidt, hvad skal jeg så, hvilken religion skal jeg så bruge? Og der var jeg nået frem til, at det så ud for mig, som om alle religioner i bund og grund er vand fra samme kilde. Alle veje fører til Gud? Ja, ja, eller fra Gud, om man eller, vil. Okay. Ja. Ja. Og jeg så det så sådan, at jamen, nogle steder var der måske nogen, der havde tilføjet noget til det oprindelige. Nogle steder var der måske nogen, der havde taget noget ud. Og de fleste steder var det nok lidt af begge dele. Og så tænkte jeg, jamen, så må jeg hellere prøve en eller anden religion, og så blev jeg hindu. Fordi jeg var i Indien, og det var sådan lige det mest nærliggende. Og så brugte jeg nogle år på at følge sådan hinduismen og gå ind i den for alvor, og gik på pilgrimsfærd til hellige steder i Indien, og gik som sådan sadhu på vejen. Jeg ved ikke, om I kender det begreb sadhu, men sådan en, der stort set smider alt værtsligt fra sig for at prøve at leve på en pind og en sten eller sådan noget. Og det gik så også fint nok, at jeg kom også tilbage til Europa igen på et eller andet tidspunkt, uden sko og uden noget. Jeg havde faktisk kun min guitar tilbage. Det var sådan stort set det eneste, jeg havde, som et pas. Og så lidt klude på kroppen. Men på et eller andet tidspunkt blev jeg klar over, at jeg er ikke hindu alligevel, fordi hinduismen i sin praksis, der tilbyder man en masse forskellige guder. Mens jeg i mit indre vidste, at jeg i virkeligheden tror på én Gud. Og så måtte jeg forlade hinduismen og lade det ligge, og var tilbage til sådan, jamen så har jeg egentlig ikke rigtig nogen religion, jeg har bare en tro. Og på et tidspunkt mødte jeg så nogle muslimer, som jeg var sammen med, og snakkede med dem om religion, og de fortalte mig så, at det mest grundlæggende i islam, det er troen på absolut kun én Gud. Troen på alle profeter. Og at de to, det er sådan set døren ind til islam. Og de to vidste jeg, havde. Altså de to havde jeg for længst erkendt i mig selv. Ja, det tror jeg på. Og så må jeg bare sige, okay, fedt nok, så er jeg vel. Så det var ligesom at komme hjem på en måde, næsten, eller hvad andet, vil du sige? Ja, det synes jeg lyder så banalt på en eller anden måde. Ja. Det var, jeg prøvede også at gøre det enkelt. Ja, men jeg havde ikke rigtig noget valg, vil jeg sige. Fordi jeg havde brugt 16 år på at arbejde mig frem til, hvad tror jeg egentlig på, hvis jeg tror på noget som helst overhovedet. Og det fandt jeg så ud af efterhånden, jamen det gør jeg. Og det viste sig, at det jeg tror på, så egentlig også landede et meget specifikt sted. Altså, jeg kan jo mærke, at jeg har en havlby af spørgsmål til dig. Og jeg er sikkert ikke den eneste, så det kan gå hen og blive meget, meget lang aften. Men nej, du skal nok være lidt. Men der er en ting, du siger, at for ligesom at... Og det gik op for dig, at du ikke var kristen, så måtte du hellere træde tilbage. Og så starte fra scratch. Men dog ikke så meget fra scratch, at du sagde, at jeg må hellere prøve at træde tilbage og se, om religion overhovedet er noget for mig. Forstår du, hvad jeg mener? Altså, du har været søgende efter en gud hele tiden. Jamen, jeg har altid været troende. Du har været troende hele tiden? Ja, okay, det er det, jeg prøver at komme frem til. Okay, ja. Okay, så du har prøvet rigtig meget, men du har ikke prøvet at være ateist på et tidspunkt. Nu prøver jeg at træde helt ud og se. Altså, det gjorde du ikke. Det var bare det, jeg skulle have præciseret. Nej, jeg har ikke været et sted, hvor jeg ikke troede på Gud. Nej. Nej, men jeg har været et sted, hvor jeg ikke vidste, hvordan Guds begreb skulle forstås. Nu fortalte du mig nogle ting herinde, og det synes jeg, det vækker jo min nysgerrighed. Altså, du har spillet rockmusik og været roadie, og du har mødt nogle af mine helte, det er bare... Nå, og det er altså ikke... det er ikke Muhammed eller sådan noget, men... Prøv lige at fortælle om,
hvor du var, inden at du tog ud og fandt religionen. Hvad lavede du? Hvad var det? Hvem var? Du hed jo heller ikke Abdul Wahid, det er en, du hed Reino, tror jeg nok. Ja. Ja. Hvem var Reino som 16 år, og inden han som tog ud i verden? Det var jo en wannabe hippie på Djursland. Jeg var 16 år i 70, og det var jo sådan der, hvor hippietiden kulminerede. Jeg synes selv, jeg var lidt ung i forhold til dem, som var mine idoler, eller mine forbilleder i hele den der hippie-kultur der. Men det var det, jeg var. Jeg var en langhårdt glad ung mand, lige frisk fra realskolen, begyndt på HF, og spillede musik, og røg fed, og gjorde det, vi nu gjorde dengang. Ja, fordi jeg står, når du fortæller den historie om, at du tager til Indien og tiden og sådan noget, jeg tænkte, er du egentlig, og det er kærligt ment, er du ikke bare en gammel hippie? Jo, det er jeg. Det er du. Ja. Fedt. Det kan godt love dig for. Det, altså, vi er jo det, vi er. Altså, jeg er jo et produkt af alt det, som ligger i min historie. Og hvis der er nogen, der har læst lidt op på mig, så ved man jo også godt, at jeg for eksempel har siddet inden for importere en særlig røgvare engang i sin tid. Jeg har faktisk læst det. Det tænker jeg, det lader vi ikke. Men nej, det skal rock and roll. Det er jo ikke en hemmelighed. Men så lad os prøve at trække det frem til nutiden, fordi at jeg tænkte, at du var hit. Jeg inviterer ham til en af datoerne. Det ville være skønt, hvis du kunne komme her i dag. Men det er jo altid aktuelt, islam. I den her tid, vi lever i, af en eller anden grund, altså politisk og samfundsmæssigt. Altså, det er i hvert fald noget, der bliver debatteret meget, og det kommer meget op. For mig lyder det ikke som om, når du taler om islam, når jeg sådan husker dig fra tv, og du fortæller også, at du hører rockmusik osv. Jeg kender mange muslimer, eks-muslimer mest, som fortæller om miljøer, hvor man altså faktisk slet ikke hører musik. Altså, man måtte ikke høre musik, og man måtte ikke dit og dat. Altså, det virker ikke så hippie-agtigt, for nu at sige det rent ud. Hvordan er du en form for mere åben islam, eller blødere islam, eller hvordan ser du det? Eller er der nogen, der misforstår islam og kører for langt ud? Eller hvordan ser du på hele det billede, der er i islam i dag, som jeg jo synes ikke passer helt vildt på dig? Du har ret, islam bliver meget diskuteret og debatteret i dag. Og jeg havde faktisk lige en snak med en anden om det tidligere i dag. Og jeg har jo sådan lidt det indtryk af, at det er fordi både politikere og medier kan lide det emne. Det sælger billetter for aviserne, og politikerne bruger det som opportunistisk. Jeg synes ikke, det er seriøst mest. Altså, det er sådan noget, nu kommer de, og sådan noget. Altså. Jeg kan ikke rigtig bruge det til noget. Jeg synes, det er en debat, der i overordentlig høj grad kører på sådan lidt følelsespornoagtigt niveau, som den er ikke lødig. Den er ikke et oplyst samfund værdigt i det meste af den. Det synes jeg. Det er sådan, hvad det er. Den er der, og vi må leve med den, og sådan er det. Jeg har jo selv været en meget, meget aktiv deltager i den i en lang årrække. 25 år var jeg mere eller mindre på forsiden af Ekstra Bladet. Og så gad jeg ikke det med, og nu er jeg ikke siden 9, der var der ikke. Nej, siden 9 var jeg ikke. Der var en flot karikatur af mig en gang, hvor den godt kunne være på siden 9. Men det var den så ikke. Men islam bliver forstået på utrolig mange forskellige måder. Ligesom kristendommen gør. Altså, det man sådan traditionelt kalder vestkystkristendom i Danmark, er jo meget, altså det for eksempel finder i Hans Kirks Fiskerne eller sådan noget. Det eksisterer nok i et eller andet omfang stadigvæk derude. Og det er jo meget forskelligt fra for eksempel sådan en moderne Vesterbro-kristendom eller Nørrebro-kristendom med rockkoncerter i kirken og sådan noget. Altså, på samme måde er der i islam, der er en enormt bredt felt af forståelsesmuligheder. Og der er nogen, og også blandt mine venner, som mener, at man ikke må lytte til musik, for eksempel. Det mener jeg ikke. Jeg mener nok, der er musik, som man ikke bør lytte til, men ikke, at man ikke må lytte til musik. Men der er selvfølgelig musik, som i sig selv har et budskab, som jeg ikke bryder mig om, og som jeg ikke mener er godt og sundt for nogen overhovedet at lytte til.
Og så kan det godt være, at der er nogen af jer, der synes, at lige det er det fedeste, men altså... Men der er forskellige... Så I er enige om at være uenige, sådan? Nej, vi kan ikke engang altid enes om at være uenige. Okay. Samtidig ryger vi også i tårlen på hinanden på den. Okay, nå, det synes jeg er interessant. Fordi en anden ting, sådan overordnet ting, som jeg vil spørge dig om, og det er fordi, jeg også selv har den her baggrund i Jehovas Vidner, og jeg regner jo ikke almindelig danske kulturkristne næsten for at være religiøse. Mm. Altså, mm. Og da jeg taler med frikirkefolk i dag, så er de enige med mig. Mm. Altså, de der præster, de er jo nogle amatører, de ved ikke, hvad det vil sige at tro på noget. Altså, det er jo bare, de kunne lige så godt stå med Harry Potter og poetisere over det, ikke? Og den gamle biskop Lindhardt, han sagde, det er i Bibelen, vi finder spørgsmålene, men det er svarene, dem finder vi hos Peter Plus, ikke? Eller bare sådan en... Hvad snakker du om, mand? Ikke? Altså, det er sådan noget, irriterer mig helt vildt, ikke? Og det gjorde det også, da jeg var Jehovas Vidne, altså fundamentalist. Men kan man tale om, at der er lige så mange, altså muslimer generelt, er kulturmuslimer, ligesom danskerne er, eller er de generelt mere religiøse? Altså selvom de ikke er praktiserende, så tager de alligevel deres religion mere alvorligt i forhold til regler og den slags ting, end en gennemsnitsdansker, som er medlem af folkekirken. Det kan man nok godt sige i et eller andet omfang, ja. Men vi har altså også rigtig mange, som er mere kultur, end de er muslimer, når de er kulturmuslimer. Men i og med, at islam rent faktisk griber ind i dagligdagen, med bønner og med hvad man må spise og hvad man ikke må spise, eller drikke eller ikke drikke osv., så er det klart, at så trænger den lidt længere frem i dagligdagen, end sådan den almindelige danske, protestantiske, lutheranske kristendom gør. Og derfor kan man måske som folkekirkekristen blive endnu mere ladet i forhold til sin religion, end de ladeste blandt vores. Ja. Men der er dog alligevel steder, altså... For eksempel, hvis man tager sådan noget som ramadanen, den kommer her om en måneds tid, så skal vi i gang med vores årlige faste. Det er sådan en meget social begivenhed. Så selv de der lever ved mit nabolag og sælger ting og sager på gaderne og hvad de nu ellers har gang i, jamen de faster mange af dem i ramadanen, fordi det er, sådan, det er også en meget social begivenhed. Men de går jo ikke i moskéen i det daglige, og de, eller det gør måske heller ikke andre, men de passer sig ikke deres bønner i det daglige. De kan måske også godt finde på at gå i byen og gå på disco og drikke sig stangstive og så videre. Så der er måske lidt mere hyggeleri, påtvunget, fordi det er en lovreligion? Altså. Det er muligt. Ja. Det er muligt, det skal jeg ikke kunne sige. Men der er sådan, et eller andet sted ligger der nogle svinekød for eksempel. Ja. Du kan finde en muslim, der står med en bajer og aldrig har bedt en bøn, og så siger du til ham, skal vi have en skinkemad? Fanden mand, jeg er sgu da muslim, hvad tænker du? jo, det er der sætter vi. Der har vi sin standard. Ja. Så. Men okay, så lad mig springe videre til spørgsmålet. Jeg, det sagde jeg også til dig inden. Jeg vil ikke have den her en debat, der kører af sporet, som jeg er enig med, at den gør til religionsdebatten i Danmark, enten det er islam eller hvad det er, noget andet. Altså, så man kunne køre ud i det her med den ene rille af bowlingbanen, der hedder terrorisme, og så kunne man et eller andet emne, som bare sådan afspore det hele fuldstændig. Men derfor kan vi jo godt tåle et enkelt kritisk spørgsmål. Jeg så en tale, du holdt i, det har været et arabisk land, en stor konference, og det har været under Mohammed-krisen, hvor jeg synes, du havde et rigtig godt budskab, hvor du talte den ned i forhold til nogle andre... I mine øjne fjolser, aktuelt ord, som prøver at tage derved for at tage den op, Mohammed-krisen. Men du, og jeg ved ikke, jeg mener, du sagde, at dem, der lavede Mohammed-tegningerne, havde dårlige intentioner, eller onde intentioner. Jeg kan ikke huske helt det udtryk, du brugte, men lad os bare sige, du sagde, at de havde dårlige intentioner. Mener du, at de havde det? For jeg tænker, var det ikke fordi, at der var en børnebogsforfatter, der ikke kunne finde en illustrator til en børnebog om Muhammed, som var udgangspunktet for de tegninger? Og det er ikke fordi, jeg vil diskutere tegningerne som sådan. Det er bare udgangspunktet. Når jeg har sagt et eller andet i den stil, og det har jeg givetvis, så har det været baseret på Flemming Roses
egen kommentar til netop, hvorfor de her tegninger skulle bringes. Og hvor han bruger tre ord, hån, spot og latterliggørelse. Og dem har jeg hæftet mig ved, at jeg har brugt det mange gange siden, for jeg synes, det er nogle fantastiske ord. Men jeg synes bare ikke, det er en værdig måde at føre en samtale på, hvis man håner, spotter eller latterliggør andre. Det mener jeg ikke, det er en værdig måde at føre nogen form for samtale på, men det var det, der var hans grundlag for at... Og det vil han selv skrive, det kan googles, så det er færdigt. Og det er ud fra det, jeg siger, jamen intentionen er ikke en, hvad kan jeg sige, en lødig samtale, noget som helst. Intentionen er hånd, spot og latterliggørelse. Skal man tage særlig hensyn til religiøse følelser i forhold til satire og den slags? Eller politiske ytringer? Altså jeg er med på, at man kan være sådan en populistisk tosse, der siger mærkelige ting, det er jeg godt klar over, ikke? Men altså, skal man tage særlig hensyn til religiøse følelser, enten det så er kristendom eller islam, eller hvad det nu kan være? Mener du, at det er forkert, at vi ikke har en blasfemiparagraf længere, for eksempel? Altså, skal man tage særlig hensyn til religion? Altså, blasfemiparagrafen har ikke haft nogen egentlig effekt siden 1944. Nej, den er bare så den har været ret ligegyldig, som den har været der i de sidste 50 eller mere år. Så om vi har en ugyldig blasfemiparagraf, eller om vi ikke har en, det kan egentlig være ret ligegyldigt. De danske folkepræster, de talte du varmt for, at man ikke skulle afskaffe den. Jamen, jeg synes heller ikke, der er nogen grund til at afskaffe den, men når den alligevel ikke rigtig har nogen effekt, så kan man sige, hvad skal man så med den? Ja, det er rigtigt. Men jeg synes, man skal tage hensyn i det hele taget til folk, man taler med, eller i særdeleshed taler om. Mm. Måske lidt mindre, når man taler med, fordi så kan man sådan ligesom, så kan man men tale om andre. Der synes jeg, der skal man være ordentlig. Det ligger i min opdragelse, det ligger, synes jeg, i hele den måde, vi har behandlet hinanden på, i al den tid, jeg har levet, og jeg tror i mine forældres og bedsteforældres tid også. Så jeg synes, man bør tage hensyn til hinanden. Jeg mener ikke særlig hensyn til religion, men hensyn til hinanden på alle mulige niveauer, altså ikke kun det religiøse. Og så tage hensyn til dem, som ikke er her længere. Altså, lad være med at tale grimt om de døde, for eksempel. Jeg har selv været karikeret masser af gange i aviserne, og der er mange af mine bekendte, der har sagt, gør et eller andet, slap af. De kan ikke tegne mig, som de vil, altså jeg er ligeglad. Der går ikke nogen skår af mig i den grund, så jeg mener ikke, man bør tage hensyn til hverken religiøse talspersoner eller politikere eller noget som helst, men til det, som folk på en eller anden måde holder helligt, eller det, som betyder noget i andre folks liv og hverdag, tal om det på en ordentlig måde, så har vi en langt større chance for at få en ordentlig samtale med hinanden i et land med mange facetter. Altså, jeg kritiserer selv religion i forskellige sammenhænge, og også min egen baggrund. Men jeg prøver også at sige, at for eksempel Jehovas vidner, jamen, det er gode mennesker. Det er gode mennesker. Langt de fleste af dem er ligesom alle andre mennesker. Det er langt de fleste mennesker er gode mennesker, men idéerne må man jo gerne skyde på. Altså, fordi man kan ikke forvente, og så er det jo så det, hvor personligt kan man tage det. Der er nogen, altså det er jo blevet taget meget personligt i min familie og mine venner, at jeg har kritiseret Vagthundsselskabet for at have en skør udgave af Bibelen, ikke? Og det må jeg ikke sige. Nå, jeg synes, kritik er altid i orden. Ja. Er absolut. Hvis ikke vi kan håndtere kritik, så er der noget galt. Men kritik er bare ikke det samme som hån, spot og latterliggørelse. Nej, der er måske nogen, der føler noget af hån, som... Altså, kan man leve i et... Kan man indrette et samfund, hvor man ikke bliver krænket? Nej. Nej. Det kan man ikke. Men vi har nogle samtalemuligheder i dag, som er meget forskellige fra de samtalemuligheder, vi havde på min bedstefars tid, for eksempel. Vi har ikke, synes jeg, på nogen måde forstået nødvendigheden af til tider at måske regulere. Jeg ved godt, man ikke kan regulere. Men altså, vi ser sådan, noget af det værste af den slags, vi ser i dag, det er jo for eksempel Ekstrabladets Nationen,
eller Facebook. Altså sådan nogle steder, hvor folk, hvor det simpelthen er, man kan sige, folk taler næsten ud af den anden ende af kroppen. Det gør man jo kun, fordi man på en eller anden måde sidder i, hvad man opfatter som en slags anonym rum, hvor man ikke rigtig kan ses. Men i samme øjeblik, vi står som mennesker over for hinanden, så taler vi på en anden måde. Når vi har med kørende trafik at gøre, så har vi reguleret for at sikre, at vi ikke ligger og brager ind i hinanden. Men når vi taler om sådan den orale trafik, jamen, så har vi sagt, pedal to the metal, doesn't matter, bare kør, ikke? Fuld hammer. Der er ingen særlig følsomme zoner eller noget, den får bare. Og det tror jeg ikke altid er særlig hensigtsmæssigt. Nej, jeg går heller aldrig på nationen, og jeg vil så sige Facebook og slags. Jeg er ikke medlem af nogen grupper, hvor de der diskussioner kører. Jeg synes egentlig, det er nemt at navigere udenom. Og det kan man også gøre, som man har lyst til. Nu er ateisme jo ikke en isme. Vi er en gruppe, det er en politisk forening, som faktisk gerne vil have et mere sekulært samfund. Og der kan man jo sige, at der er faktisk plads til religiøse mennesker i et sekulært samfund. Men vi pisser jo folk af. Og hvis der er noget, som jeg har sådan, at religiøse retninger kan hade hinanden og være vildt uenige, og retninger inden for samme religion kan være uenige og hade hinanden. Men hvis der er noget, de kan blive fælles om, så er det jo, at ateister, det er simpelthen det værste. Altså det er simpelthen det værste af det værste. Ikke? I Egypten er det ved at blive stadfæst, at det er den værste form for blasfemi, som skal straffes rigtig hårdt. Det er noget, de arbejder på i parlamentet. Hvordan ser du på ateisme og ateistisk selskab? For eksempel den der diskussion, vi havde med kirken for et år siden med buskampagner og den slags ting. Synes du, det er en uskik? Eller hvad nu, hvis vi gik på islamisk trosamfund på et tidspunkt, der kom noget kritik der? Altså, hvordan ser du på ateisterne? Og du må være lige så direkte som... Bare giv os råd for huset. Hvis vi lige starter i Egypten, vi skal jo ikke glemme, at i Egypten, der er politikerne jo lige så populistiske, som de er herhjemme. Ja, ja. Så når de kører frem med nogle ting, så er det også fordi, de regner med 4 more years på den regning der. Så der er lige så meget signalpolitik syd for Middelhavet, som der er nord for Middelhavet. Og det skal vi ikke tage fejl af. Men det er lidt farligere at være ateist i Egypten. Det tror jeg. Ja, det tror jeg. Men så er det lidt farligt at være muslim her, end jeg er der. men altså, jeg har jo ingen interesse i at skulle have nogen steder hen. Altså, ligesom jeg selv frit har kunnet vælge, hvor jeg står, så synes jeg, det skal et hvert menneske naturligvis have den ret. Jeg kan være enormt nysgerrig over sådan nogen, som jeg er, og tænk, hvordan i alverden kan man ikke tro. Altså, det er mig simpelthen gået. Det går over min forstand. Men det får mig da ikke til at tro, at I er dårlige mennesker, eller der er et eller andet... Altså, I ser da i det store hele ud som intelligente og normale mennesker. Det må jeg så gå ud fra, at I er. Så jeg kommer også sådan lidt med nysgerrighed over sådan, hvad er det for en folk, dem der, ikke? Altså, nu har jeg jo troet rigtig meget, og nu tror jeg slet ikke. Jeg kan bare sige dig, at det er en kæmpe lettelse, altså. Det er simpelthen så skønt, altså. Det er ikke problemfrit, men altså, det er skønt. Jo, men altså, det er det jo, så længe du er her, men når du kommer ud på den anden side med mænden, så skal du bare se. Det er det der. Så rykker du rundt, dog. Ja, men det er det der blackmail-argument, ja, og det gælder alle religioner, det bruger den hver gang. Det er jo det samme tricks, I bruger faktisk. Ja, ja. Ja. Vi har en forening, der hedder Eftertro, hvor vi faktisk hjælper folk, som har problemer i deres liv, og havne et lidt uheldigt sted, ligesom jeg selv er, udstødelse, på grund af en religiøs baggrund, som de har gjort op med. Og det er Jehovas vidner, og mormoner, og pinsefolk, der er en del af i aften også, og også muslimer. Mm. Og vi kan bare sidde og spejle os hinanden og se, og har du også prøvet det? Det har jeg også, men det er to vidt forskellige religioner. Ja. Og Jehovas vidner og islam, det er
en til en. Det er helt utroligt. Islam er lidt hårdere på nogle punkter, og så er Jerusalem lidt hårdere på nogle andre ting. Så men det, på samme måde kan jeg også tit sidde og spejle mig i mine jødiske eller kristne venner og sige, jamen hold op, altså vi har jo virkelig på bølgerne. Ja, ja. Har du nogle ateistiske venner egentlig? Ja, det kan være for det. Ja, det kan være, ja. Jo, det har jeg faktisk. Okay, det har jeg faktisk. Ja. Men ikke nødvendigvis medlemmer af ateistisk selskab. Men, nej, jeg behøver ikke at være politisk aktiv for at være ateist. Det er også en misforståelse, som folk har. Jeg har stadig en havlbyer spørgsmål, men nu tror jeg simpelthen, at jeg vil lade den gå frit til salen. Og husk nu at være søde og civile. Hvad er det, Clemens siger? Jo mere uenig man er med mennesker, jo pænere skal man tale til dem. Ikke? Så jeg tror, vi starter her på første række. Korte spørgsmål helst også. Okay. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg tror, jeg har mødt op af nogle fordomme. At det der med, jeg tror, jeg er sådan en fundamentalist og sådan noget, jeg har set fjernsyn og så videre. Det der med, du starter med, at du har den baggrund, som lidt det der hippie-agtigt, det der nysgerrig hippie. Og nu er jeg så endnu ældre end dig. Det synes jeg er fantastisk. Og så lige pludselig, så vender man sig om, så er man lidt mere positiv. Så tænker man, at ja, men det er, man kunne høre efter, og hvad man nu siger. Men hvordan blev du imam? Ja, hvordan blev jeg imam? Det blev jeg, fordi vi sad i 1997 på mit lille kontor på Åboulevarden, herovre ved, mellem Frederiksberg og Nørrebro, og snakkede om, at vi var trætte af, at det, der skete ude i moskéerne, skete på arabisk, eller på urdu, eller på somalisk eller tyrkisk, eller hvad det nu skete på. Og der var ikke rigtig noget til alle os med dansk baggrund. Og vi kunne se et stigende antal unge mennesker, børn, der var født og opvokset her, som ikke kunne det der akademiske arabisk eller urdu, som imamer elsker at fyre af, når de stiller sig op og skal holde en fredagsprædiken. Og vi var klar, at vi var ved at tabe de her unge mennesker på gulvet, og at vi selv var ved at blive sejlet lagt derude. Og at hvis vi ville gøre noget ved det, så måtte vi selv gøre det. Og vi sad måske, jeg har ikke det præcise tal, men 15-17 mennesker, der sådan noget, sad vi i det her lokale, og blev enige om, at så må vi jo tage teten på den her opgave. Og det første, vi skulle have gjort, det var at finde en imam. Og jeg havde så læst 2 bøger mere end alle de andre, og så blev det så meget, der blev imam. Så jeg er folkevalgt. Jeg kan faktisk bedre lide den forklaring, end hvis du havde siddet op på Himmelbjerget og fået en vision eller sådan et eller andet. Jeg troede, at det var sådan noget med, at man ligesom følte, at man var imam, og så blev man imam. Men det er ikke engang været visioner, det er jo nede på de fugtige marker, du. Ja. Langt ud på efteråret. Der er sgu nogle stimuli til. Vi har en helt hernede bagerst. Jamen, jeg mener, at forældre altid har en forpligtelse til at give deres børn det, som de mener er rigtigt og sandt. Og derfor er det også rigtigt og helt i orden, at kristne forældre i Danmark opdrager deres børn kristent og forsøger at hjælpe dem den vej, hvis de jo i selv mener, det er den rigtige vej. Og på samme måde med jødiske forældre, eller hinduistiske, eller buddhistiske, eller muslimske forældre. Selvfølgelig skal man gøre det. Det er en af de opgaver, man har som forældre. Så jeg har ingen problem med, at folk underviser deres børn religiøst. Det synes jeg er helt rigtigt, og de vil svigte deres opgave, hvis ikke de gjorde det. Det var et dejligt kort spørgsmål og et dejligt klart svar. Så har vi helt hernede bagerst også. Nu er du meget nysgerrig. Kunne du finde på at invitere en af os i muslimen? Ja da, I er meget velkommen. Men så kommer det også lidt an på, hvordan vi nu vil invitere ind, fordi jeg skal for eksempel holde fredagsprædiken i morgen. I må komme alle sammen, hvis I vil. Ja, det synes jeg kunne være meget spændende. Absolut. Ingen problem med det. Overhovedet. I må bare ikke tage bajerne med ind. Så har vi et spørgsmål her. Ja, jeg blev lidt nysgerrig. Du har været hinduist. Det synes jeg er jo interessant. Efterlivet der, det er jo en genfødsel på den samme jord. Troede du på det, mens du var hinduist? Og hvordan havde du egentlig? Er det ikke en ret stor forskel at tro på den del og så noget andet? Du nævnte, der var de mange guder, de få guder, men det var også det med genfødsel versus, at man kommer op i
i den anden himmel? Jo, det er en meget stor forskel, fordi både hinduismen og buddhismen arbejder med den der cirkulære, som i virkeligheden til sidst skulle lede en til den endelige frigørelse, eller nirvana, eller hvad de nu kalder det. Mens jødedommen, kristendommen og islam jo arbejder med en lineær, hvor man kommer ind og går ud, og så er der ikke mere. Altså, vi har ikke mange ture i julet. Så jo, det var da en stor forskel, men jeg har aldrig været bleg for at indrømme, hvis jeg synes, jeg har taget fejl i noget, og så få et andet synspunkt eller standpunkt. Og det var så det, der skete der, altså, hvor jeg bliver konfronteret med en ny, eller en anden, for ny er den jo ikke, men en anden tilgang til det, som så på mig virker mere korrekt. Og også lettere at forholde sig til, rent logisk. Jeg prøver at se alle fingre, og hvem der har haft hånden op og den slags. Men jeg tror, det er din tur her, og så kunne dannet være efter. Ja, du nævnte i starten, at der var noget musik, du ikke mente, at man burde lytte til. Hvad er det for noget musik? Hvad for noget musik skal man holde sig fra? Skal vi på KML? Nej, jeg skal ikke. Ah, okay. Nej, så, ja, det var noget af svaret, ja. Altså, sådan noget satanisk musik, for eksempel. Det findes der jo en del af. Jeg ved ikke, hvad det kaldes, sådan noget. Metal? Ja, der findes der ikke også metal, der ikke er satanisk, ja. Og det synes jeg, at jeg kan huske fra min ungdom, at der var sådan noget ikke-satanisk metal, men det kan godt være... Der findes kristen, der findes sikkert også islamiske metal et eller andet sted. Jeg ved ikke. Men altså, det er altid noget, som har et satanisk budskab. Det mener jeg helt klart ikke er særlig godt at lytte til, for nu at sige det lidt mildt. Jeg kan også sige, at jeg er noget lort, det der. Og så hernede på hjørnet? Altså, du studerer en meget rummelig opfattelse af islam, som jeg hørte. Men hvordan forholder du dig til for eksempel den trailer, der kører i øjeblikket om et program, der er på vej, om en homoseksuel... Abdelaziz. Ja, jeg må spørge en anden en. Mener du så, at jeg skal smides ud fra en høj bygning, og derefter stenes? Ja, selvfølgelig gør det. Altså, er det så... Har du taget helt afstand fra den der meget konkrete... fundamentalistiske læsning. Ja, det har jeg. Men kan du komme i sted med det, altså for ikke kritikere det? Jamen som jeg sagde lige før, der er enormt mange forskellige tolkninger af islam og en enorm bredde i islam. Og den unge mand, som sidder og udtaler sig på den der meget bastante måde, ved jeg godt, hvilken retning eller skoling han tilhører. Og dem kan jeg fortælle dig, er jeg så langt fra, så dengang jeg var så at sige i vælten og en deltager i den offentlige debat, der var der to grupper, jeg for alvor skulle passe på, når jeg gik ud på gader og stræder. Det var den ene af dem. For de ville mig lige så meget ondt, som de ekstremt rabiate højreradikale i Danmark ville. Må jeg lige stille et opklarende spørgsmål her? Er det rigtigt forstået, når jeg... Altså, som muslim kan man ikke bare tro på Koranen. Man skal enten have haditterne eller sharia med, eller begge to. Er det rigtigt forstået? Jamen, der er ikke rigtig nogen forskel på de her tre ting. Jo, okay. Det er det jo, men altså, sharia er et lovkodex, ja. Som ikke bare omfatter straffelov. Nej, det var ikke fordi, jeg ville ind på alt det der stigning. Det er arveret, og det er, hvad spiser vi, det er, hvordan beder vi det, hvordan klæder vi os, det er... ægteskabsjura, det er det revlekrat, altså. Det ligger inde under det begreb, der hedder sharia. Ja. Og sharia er udviklet på basis af Koranen og hadith. Det er så det materiale, der beskriver profetens liv og levned. Den måde, han praktiserer islam på. Så det her lovkodex, der findes i islam, som er lige så, hvad kan jeg sige, varieret i sin fortolkning, som for eksempel dansk jura kan være det. Det er simpelthen baseret på de her to hovedkilder. Ja. Men altså, for eksempel står der i Koranen, vi skal bede. Men der står ikke i Koranen, hvordan vi skal bede. Så hvordan vi beder, det har vi fra hadith-samlingerne. Altså, hvordan bad profeten, sådan beder vi. Så man kan ikke have den ene uden den anden.
Det vil ikke give mening. Nej, okay. Men det var bare lige det. Mm. Og så skal jeg lige se nogen, der har markeret længe. Der er en, lige her foran. Ja, det var, jeg vil lige grave en lille smule af i Mohammed-tegningerne. Fordi at, du siger jo, og det er godt, at altså alle diskussioner, udvekslinger, idéer, kritik af hinanden er godt, men at du har noget imod Mohammed-tegninger, i hvert fald at det blev publiceret i Jyllandsposten, fordi det blev gjort på grund af hundens spot og latterliggørelse af din opfattelse, eller det er det, som Flemming Rose sikkert sagde. Men jeg tænkte bare, man kunne også opfatte det, at man ikke skal tegne Mohammed som en form for tabu og tankekontrol. Og hvorvidt det ikke kunne være, altså hvis man, at man ikke kunne forestille sig, at nogen ikke gjorde det på grund af hundspot og latterliggørelse, men ikke i virkeligheden for at udfordre et tabu, og for måske at hjælpe åbne muslimer sind på den måde, og at det der på den baggrund, hvis man gjorde det af den årsag, kunne være en god ting, at altså, tegne Mohammed. Altså kan man tegne Mohammed uden dårlige intentioner? Det har i hvert fald været gjort igennem hele den islamiske historie, i mange forskellige dele af det muslimske samfund, men ikke med en hensigt om hån, spot eller latterliggørelse, men med en hensigt om at billedliggøre nogle af de historier eller fortællinger, vi har om ham. Og jeg ved ikke, om der er nogen, der har mistet hovedet på det, det skal jeg ikke kunne sige, men det er i hvert fald noget, der har foregået og stadig foregår mange steder. Men i øvrigt synes jeg slet ikke, man skal afbilde nogens, om man kan sige det, helligdomme eller andet, som nogen holder kært, på en måde, som alene går på at nedgøre. Altså eksempelvis Thorsens tegning der på en væg i Brande en gang for et par generationer siden, hvor lang tid det nu er. Jesus med erigeret penis. Ja, sådan noget. Men er det vigtigt, at der har været mange andre. Der har været sandaler, som blev, jeg tror det var superbrugserne, hvem der havde dem med Jomfru Maria og Jesus på, som man skulle gå og træde på dem og sådan. Hvad skal det til for? Jeg synes, det er en meget modbydelig form for kommunikation, men hvis det alene er, som du siger, for at udfordre, for at prøve at flytte grænser og sådan noget, jeg har ikke nogen problemer med det. Okay. Men det er der garanteret nogen, der har. Men er det ikke rigtigt, at vi er kommet frem til nogle af de gode værdier af vores samfund, fordi der var nogen engang, der måske gjorde noget, der provokerede? Altså Luther, han bare, altså nu er det ikke, fordi jeg skal tale for Luther her, men altså, han gik jo op på en kirke og bankede nogle ting, provokerende ting op på en dør, ikke? Altså, så nogle gange er man vel nødt til at provokere os. Ja, og jeg er også selv en gammel provo. Ja, ja, men skide provokerende. Ja, men og det skal til. Men så må man jo også forvente, at der er en modreaktion fra etablissementet, om man vil. Ja, og det har det jo også været over for Luther. Han slap så igennem med det i en lille del af verden, fordi stadigvæk så langt det meste af den kristne verden jo katolikker. Det er rigtigt. Så han slap igennem med det i en lille del af verden, og ja, sådan var det. Vi tager lige et sidste spørgsmål, og der er en kæmpe skov af hænder, men tiden går. Det kan være, at vi skal invitere Abdullah en anden gang. Men Sonny, du får lov til at stille det sidste spørgsmål. Hvis man nu tager kristendom, hvor man, Michael Rostock regner med, at der er 50.000 forskellige kristne retninger, og man så kan antage, at inden for islam er der dem, der tager det fuldstændig bogstavtro, med bøsser skal kastes ud fra høje steder, hvem man må voldtage, hvem man, om man må slå sin kone, hvis ikke hun gider bolle, til den anden del af islam, hvor alting bare er i overført betydning. Hvorhen befinder du dig, og hvordan hænger det sammen med, at hvis du tvivler på et ord i Koranen, så er du ikke muslim? Hvorhen i det her spektrum vil du befinde dig? Jamen, jeg tror absolut på, at hvert eneste ord i Koranen er fra min skaber. Og jeg har ingen bemyndigelse til at omgøre, hvad han har dikteret, og som står i Koranen. Så hvis det placerer mig, hvad jeg siger, over i den meget fundamentalistiske del, ikke så er det ikke den med at skulle smide bøsser ud fra højsiden. Det står der ikke noget om i Koranen. Heller ikke i Hadithen? Nej, muligvis i Hadith, det er jeg ikke engang sikker på. Men det findes i Sharia. Ja. Ligesom der findes andre ting i Sharia, som er meget, meget svære at skulle gennemføre. Alt, hvad der foregår bag ved en lukket dør, er privat, eksempelvis.
Hvis vi tager sådan noget som en af de ting, der har været meget oppe i den kulørte presse, det har været, muslimer stener utro kvinder. Ja. Ja, sådan. Er de forfærdelige. Er det stort? Ja, men vi stener ikke kun utro kvinder, vi stener også utro mænd. nej, men sagen er jo så, at hvis, og her taler, med utro taler vi om gifte mennesker, for at kunne domfælde, så skal et af to kriterier være opfyldt. Enten skal de to, som har lavet den her handling, komme frem til en dommer og sige, herre dommer, det er smuttet. Vi vil gerne stenes. Ja. Det er den ene mulighed. Den anden er, at der er fire øjenvidner til selve handlingen. Fire øjenvidner til selve handlingen. De vil jo ikke vidne over for hinanden. Fire øjenvidner til selve handlingen. Hvis man nu ved, at der er den her ret radikale straf, må man sige. Hvis man nu ved det, lægger man så ned midt på Rådhuspladsen og har sine ting kørende. Og hvis nu man gør det, og du eller jeg kommer forbi, vil vi så gå hen og sige, hvad er det gang i? Jo, de laver lige det der, ikke? Nej, vi gør som de fleste andre. Nå, det kommer vi til ikke meget mere, så vil vi gå videre. Men man skal rent faktisk konstatere, hvis vi følger profetens udtalelse om det her, at den lille pind, som man bruger, når man tager sådan noget øjenkul på, den lille pind, man bruger til at tage kullet op fra den der lille kulbeholder, man skal se den pind gå ind og hente kullet, om man vil. Så vi taler altså om, jeg vil sige, en umulig ting, selv i Danmark. Altså selvom vi er så frisindede, som vi er i Danmark, og kan mange ting ude i det frie rum. Så er der nogen, der er blevet stenet? Jo, det er der. Der er nogen, der er blevet stenet. Men spørgsmålet er, om det er på et korrekt grundlag. Ja, det tror jeg også. Jeg tror også, de er ligeglade. Men det er bare for at fortælle, at hvis vi kigger ind i lovgivningen og lovgivningens tekster selv, så er det rent praktisk umuligt. Ja, det ro i salen, det jeg tror, du siger, det er, at dem, der så gør det, de har misforstået nogle ting. Altså, ja. De gør det ikke rigtigt efter... Det vil jeg mene. Absolut. Der var vel næppe nogen, der havde forventet, at enten så bliver Abdul Wahid Petersen her ateist her i aften, eller også så bliver vi muslimer. Altså, så jo, jeg har skrevet bloggen med, så jeg kan tage det. så jeg tror, vi lader den holde her, for vi skal også lige være færdige med aftens program. Vi er lidt, det er skrevet lidt, fordi vi er så mange, og det tager tid at tage øl ud af barn, så det er bare skønt. Så jeg synes bare, vi skal sige tak til dig, Abdul Wahid, fordi du kom. Giv ham en stor hånd. Yes. Tak for invitationen. Tak for invitationen. Det var skønt.